Hvad er hun for en lille en? Hvad? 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 Hvad? Er hun fræk i dag? Er hun fræk i dag? Og en lille tiskunde. Ja, hun er fin. Ja, hun er fin. Hvad? Er du søvnig? Hvad? Pas på, hun ikke falder ned. Hvad laver du, Blue? Hvad? Hvad laver du? Hvad, mit skat? Hvad laver du? Pas på hende. Du passer på hende. Du passer på hende. Ja, du passer på hende. Ja. Ja, hun er fræk. Ja, hun er fræk. Ja, hun er fræk. Hvad? Nå, hun er fræk. Ja, du passer på hende. Ja, du passer på hende. Så din bisse. Nej, din bisse. Ja. Hvad laver du? Blue, hvad laver du? Hvad? Hvad laver du, min skat? Hvad? Hvad laver du? Pas på hende. Så. Ja, hun er fin. Ja, hun er fin. Ja, hun er fin. Ja, hvad siger du? Ja, hvad siger du? Ja. Blue! Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Så. Kan I sætte jer ned pænt? Hvad? Kan I sætte jer ned pænt? Hvad?